Lukas, Babacar er kommet ind med to mål. Kan vi roligt sige, hvordan han er kommet ind i omklædningsrummet sådan personlighedsmæssigt? Om han er kommet godt ind. Han er sin helt egen og en skøn person, som bidrager med en masse positivt og dejlig humør. Så sådan en dejlig spiller, vi har fået. Som personlighedsmæssigt, hvad er det så, han er kommet ind med, som du har fornemmet det? Energi. Han er en, der vil fremad, og han... Der er en eller anden autoritet omkring ham. Han kommer med en masse selvtillid, og ved godt, hvad han står for. Selvtillid og ja, fremad, det er fedt og sådan jo, ja, som du siger. Han er med til at afgøre nogle kampe, det har været rigtig, rigtig vigtigt. Jamen, rigtig godt. Han har et godt humør, og det smitter godt af på truppen, og jeg synes, han har haft en positiv indvirkning på holdet. Det er klart, han har lavet nogle vigtige mål osv., men han bidrager også godt i omklædningsrummet, så det er dejligt. Og vi har alle sammen set ham, hvordan han ser ud, når han scorer. Hvad tænker du om, da du så hans goalscoring face der første gang? Det er noget af en energi, han lægger de fejringer der. Det er skønt at se. Det betyder noget for ham at bidrage til holdet, så det er skønt at se. Men jeg tænker også, man bliver næsten lidt bange for ham. Ja, det gør man. Hold da op, nogle brøl, han kommer med, men det er... De forreste, så står nede på sektionen, må der blive bange, når han kommer imod dem. Jeg vil sige, jeg mærkede en forskel lige efter, da han scorede. Der så jeg dog en side, jeg ikke havde set. Der var, når han scorede, så kommer der noget frem i ham, som vi ikke helt ser herude. Men igen, det er jo lidt af det samme. Han har noget energi, og han har noget humør, og man kan høre, hvor han er. Og han holder sig ikke tilbage, så det er fedt. Det er jo det, vi et eller andet sted håber, at alle, der kommer her, de får muligheden for at vise, hvem de er og det, de står for, så han skal bare klø på. Selvom spillet måske ikke har hængt fuldstændig sammen og så videre, så er han trods alt på banen for at score mål, og det er det vigtigste, så må han skulle fejre, som han har lyst til. Noget, han har taget med fra Italien, den der connection, man har til fansene, det må være noget, han har taget med derfra. Og ja, så kan han vel bare godt lide at score mål, når han angriber. Det betyder noget for ham. Men det er ikke en, man har lyst til at blive uvenner med, tænker jeg? Nej, jeg skal ikke være uvenner med ham i hvert fald. Jeg holder mig helt... Det får han bare lov til at køre. Hvad har det betydet for ham at få de her to ret vigtige mål og score så tidligt i sin FCK-karriere her? Kan du fortælle noget om betydningen af det? Jamen, selvfølgelig er der et forventningspres, når han kommer fra SAG og har spillet der stort set hele sin karriere. Og så som angriber, at man kan bidrage med mål, så jo, jeg er da sikker på, at det betød ekstremt meget for ham, at han har lavet to mål i hver 3-4 kamp. Han har allerede fået en sang også af fansen. Hvad tænker du om det? Jamen, det er fedt. Den klinger godt. Det lyder godt, når der står 25-30.000 og synger den. Så skal man ikke undgå lige selv at nynde lidt med en gang imellem.